skal vi tale om vækst. Og jeg har valgt 3 former, der er lineær, potens og eksponentiel. De 3 her, dem vil jeg fortælle lidt om. Vi kan starte med at snakke om lineær vækst. Ej, vi skal lige vækst. Så er vi ikke i tvivl om, vi har om vækst. Først så har vi lineær vækst. Ja, men lineær vækst, det er det, vi kender som y af x plus b. Hvis vi tager udgangspunkt i en tegning af en lineær graf, så har vi y af x plus b, og så bliver vores x-akse og vores y-akse. Jamen, hvis vi nu har de her 2 konstanter a og b, dem tager vi udgangspunkt. Det er det, vi skal snakke om. Hvis vi nu starter med a, så kan vi sige, at hvis vi har en punkt her, en ud, så vil vi altid gå a op i lineær vækst. Og derfor kan vi også kalde a for hældningskoefficienten. Altså det, som ligningen hælder med vores stigningstal, eller hvad man kan kalde det. A, det er oplyst, eller er givet ved y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, altså forskellen i de 2. Ja. Hvis vi så tager den anden konstant, som er b, så kan vi sætte den her, fordi vores b er nemlig vores skæring med y-aksen. Og b, den kan vi i lineær vækst oplyst a minus x1. Hvis man i lineær vækst laver sådan en fin en her, sådan en tabel, jamen så har vi jo vores y og vores x, og for det er sådan lidt lettere at overskue i forhold til, hvad det stiger med for hver gang, jamen så kan vi sige, at ved x'erne, der vil vi altid stige med 1. Som jeg sagde før, vi går 1 ud, og derfor vil vi ved y'erne altid stige a, fordi så går vi altid a op. Så det er altid 1 ud, a op. Og sådan har vi det her silleben. Den her tabel ser ud ved lineær vækst. Så vil jeg prøve at snakke om potensvækst. Og potensvækst. Okay, lige før der gik min telefon ud, fordi den er fucking dum, så vi har taget den telefon. Det er også ikke fordi vi pauser, men fordi den er... Vi snakker videre om potensvækst. Potensvækst. Y er lige med b er x plus i a. Som jeg sagde lige før. Godt. I potensvækst, der kan vi sige, at når x stiger med 1 fast procent, vil y det samme, altså stige med en fast procent. Altså y ved det. Ved potensvækst, der kan vi sige følgende, at a det er opgivet blok til y2 divideret med y1 divideret med blok til x2 divideret med xy. Og b minder mig om det er en eksponentiel, hvor man siger y1 divideret med y x1 op med y1. Så kan vi sige det. Hvis vi også i potens prøver at lave sådan en silleben, som vi gjorde med lineær x, så kan vi sige x gange en konstant gange x gange op plus i a. Det er det, man hver gang x stiger med en fast procent, så vil vi gøre det samme. Det beviser vi jo det her silleben. Og hvis vi prøver at tegne en graf for potens, så kunne det fx se sådan her. Men den kan selvfølgelig variere, kommer an på om det fx er negativt eller positivt tal. Ja, det var til potens, så vil jeg tage den sidste, som er eksponentiel. Og der kan vi sige, se, det minder meget om hinanden, men
Der er jo lige rokeret lidt på konstant. Okay, eksponentiel vækst, der har vi a, som er opgivet ved x2 minus x1 ved rodet af y2 divideret med 1, og vores b, som ved x1 op i a omvendt. A op i vi har vores a. Det fortæller noget om, hvad y vokser eller aftager med for hver x. Så vi siger, at y aftager. Ja, og så har vi b, som så er vores skæring med jaksen. Nå, og den kan fx se sådan ned. Tja! Det er et eksempel på en eksponentiel vækst. Hvis vi for eksempel også prøver at lave sådan et silebenstabel her med i forhold til den eksponentielle vækst, så kan vi sige, at ved x-værdierne, den vil altid stige med 1, y altid stige med gange a. Ja, og det kan vi også se her, vi har den, når den fortæller om, at y vokser eller aftager med for hvert x. Det kan vi også se her nu. Y vokser eller aftager med for hvert plus, man laver x. Og det var de 3 former for vækst, jeg ville redegøre for. Nu vil jeg gå lidt mere i dybden med den rette linje, fordi det er det, vores spørgsmål lyder på, at vi skal ud. Det er du. Men du skal også specielt redde for den rette linje, og hvordan man finder A og B i 2 punkter. Okay. Så vil vi bevise for A og B. Konstanterne A og B. Den rette linje. Lineær vækst. Så tager vi konst. Det er et godt udgangspunkt. Så tager vi en ret linje. Det skal jo sige, at den kunne have været den anden vej. Så er det bare været negativ vækst. Aftagende. Hvis vi så er udgangspunkt i 2 punkter. Vi tager P, og vi tager Q. Vi ved fra lineær vækst, at hver gang vi går en ud, så går vi A op. Hvis vi så får den yderligere her, så er det så får vi det her punkt. Når vi går en ud og A op, så må det her stykke, det må jo være forskel mellem x2 og x1. Ja. Og dermed kan man også sige, at den her over, det må så være forskel mellem de 2 punkter, y2 og y1. Altså her. Så derfor kan vi antage, at det stykke, det hedder det, og det stykke, det hedder det. Hvis vi så skal bruge det til at kunne bevise A, så gør vi sådan. Vi ved, at vi kan lige sige S og T som værende de her 2 punkter, så det er lidt lettere at regne med. Vi ved, at P er, ja, det ved vi herfra, det kan vi oplyse til x2 minus x1. Ligeledes så kan vi oplyse, at Q er, jamen det er jo y2 minus y1. Så har vi vores pt, det er 1, og så har vi vores s3, som er a. Og der har vi jo fra vores tegning af, det her er jo valgt, det er det hedder, med 1 ud a op, og så den forskel mellem x-værdien og forskel mellem y-værdien herovre. Det kan vi så bruge, hvis vi så siger, at der findes sådan et tal k, altså en konstant. Ja, det kan vi bruge til vores pt, fordi vores pt gange k, altså en konstant, og det vil give pr. Et stykke her er en konstant, men det vil give det hele lange stykke. Samme kan vi jo så sige ved st,
gange en konstant, jamen det må jo også ske et langt stykke herop, QR. Hvis vi så tager udgangspunkt i den her, så kan vi sætte den øverst. Vi siger ST gange K. Og så prøver vi at dividere den med P til K. Jamen, og yderligere stadigvæk sige, at det er jo stadigvæk lige det samme, som det var før. Så kan vi sætte vores værdier ind på de pladser her. Og den måde vi gør det på, det er, at vi kigger på MST. Men vi har jo KK, de går ud med hinanden. Jamen, så har vi jo ST til at stå tilbage. ST, det ved vi, det er A. Vi ved, at PT, det har vi også for, det er 1. Det må vi lige med QR. Jamen QR, det har vi oplyst til, at det er Y2 minus Y1. Og vores PR, jamen, det er jo X2 minus X1. Dividerer A med 1. Sige, det her, det må være lige med A. Hvis vi så også lige skal bevise vores B, jamen går vi lige herover. Vi ved, at vores forskrift er Y er lige med AX plus B. Og hvis vi så, det her det gælder jo både for Y1 og Y2, altså det er jo gældende for begge punkter. Nu tager vi det bare lige sådan overordnet for det hele. Den lette måde, man finder B på, det er jo ved at omrokere her. Så kan vi jo sige B, jamen det må jo være det samme som Y minus AX1. Fordi hvis vi trækker det her så står B lige herover, så selvfølgelig vendt op, så det giver mest mening. Så derfor har vi jo på den måde hurtigt bevist, hvad B det er i den lineære funktion. Og det gælder jo både ved Y1 og Y2, som jeg sagde før. Det er jo for begge. Det er lidt unødvendigt at skrive. Så har vi bevis for A og B. Så vil jeg gerne lige fortælle lidt om ortogonitet, som også er ret relevant inden for den rette linje. Vi har en sætning. To linjer er ortogonalvis. Der er en mellem dem. Altså en vinkel på 90 grader mellem. Og sætningen i forhold til beviset, jamen den vil jo så lyde på, at hvis vores linje L A1 x plus b1 er en ret linje, og m minus a2 x plus b2 også er en ret linje, gælder det at L og M er ortogonale, hvis at A1, altså fra linje L, A2 til linje M, sammen, altså gange sammen, det kan vi jo se. Præcis. Den måde, vi vil bevise det på, det man mener med det her, det kan du lige vise på sådan en tegning, som du siger. Ja, vi har vores M, og vi har vores M. Grader. Så kan vi lave beviset her. Den måde at bevise det på, det er, at vi har vores koordinatsystem. Så tager vi det igen, den her. Hvis vi så tager, vi har den her P, og går ud, jamen en ud, og så rammer vi et punkt, der hedder Q. Så går vi op, skal vi op og ramme linjen, rammer vi R. Så vi går en ud og A op, og så lægger vi R på linjen L. Så vil vi prøve at dreje den her trekant 90 grader.
way. Så vi ender sådan her. Ja. Så må vi jo antage det her, det må jo være Q1, og hvis vi så skal vi så antage, at vores R, jamen det rammer på hende herovre, så de er altså diagonale, hvis det er gældende. Nu vil PQ og PQ1. Ja, så gik Marias alarm i gang, så nu stoppede videoen endnu en gang, men vi snakker jo bare videre en gang til, så det er super. Jeg sagde, at nu vil PQ og PQ1 have en retning på 90 grader, hvis eller er ortogonale. Hvis R1 ligger på linjen herovre, så må vi antage, at LM er ortogonale. Og den måde vi lige kan skrive det op på for at få vores sætning bevist, jamen vi antager jo, at vi ved jo, at hvis man går 1 ud her, jamen så går man A1 op her. Det samme må det være, at hvis man går 1 ud her, jamen så går du også A2, så den anden A2 ud her. Jamen derfor må vi også antage, at A2 minus 1. Og for lige at omrokere det, jamen så får vi jo A2, A1, minus 1. Og det var det, vi ville bevise fra vores sætning. Og nu tror jeg, at vi er færdige!